Hallo, mein Name ist Kirsten Wauenzen-Weiß. Ich bin die stellvertretende Vorsitzende vom Hauptverein SSF. Ich bin wohnhaft hier in Schleswig und bin schon mein ganzes Leben auch in der Minderheit engagiert und Mitglied gewesen. Wir veranstalten heute Löwe-Löbet, das so viel wie Löwenlauf. Ja, hört sich jetzt merkwürdig an, Entschuldigung. Der Löwe-Löbel ist eine Initiative von unserem Jugendverein, SDU, und vom SSF, der Kulturverein, in dem wir meinten, dass wir die verschiedenen Vereine heute auch kombinieren können. Sowohl geschichtlich, weil die Routen sehr schön gelegt sind, überall in unserem Landesteil, aber auch eben die Bewegung, wo unser Jugendverein ganz klar die Kompetenzen hat, wie man sowas mit Routen veranstaltet und Anmeldung. Löwe-Löbet ist so benannt worden, weil die Löwen ja unser Zeichen von unserem Landesteil sind. Und wir meinten, wir wollten uns auch gerne mal unter unserem historischen Wappen mal zeigen, nämlich unter den schleswigschen Löwen. Es gibt die 3-Kilometer-Route, die 5-Kilometer-Route und die 10-Kilometer-Route. Die ist an jedem Ort, an den 5 verschiedenen Stellen hier im Landesteil. Es ist nicht, man muss nicht laufen. Ich soll nicht laufen. Ich werde ganz gemütlich die 3-Kilometer-Route gehen, weil für mich ist es genauso sehr die Bewegung, die gerade jetzt zählt. Und auch dieses gemeinschaftlich, das nach Corona sehr gelitten hat, besonders bei unserer Gemeinschaft, weil wir uns ja nicht treffen konnten und nicht singen konnten. Deswegen haben wir heute auch gesungen, weil das ein Teil unserer Identität ist, dass wir gemeinsam singen. Die Idee entstand vor 2 Jahren, in dem unser zweiter stellvertretende Vorsitzende die Idee hatte, er wollte gerne ganz Südschleswig, die Minderheit, in Bewegung setzen. Die Idee wurde aufgegriffen und ist dann heute Gott sei Dank umgesetzt worden. Also großen Dank an unseren zweiten stellvertretenden Vorsitzenden Jörn Fischer, von dessen Idee wir heute leben. In der Minderheit sind wir immer offen. Wir haben nur 2 Bedingungen. Man muss Dänisch akzeptieren und zuhören und nicht sagen, das muss alles auf Deutsch jetzt sein. Das sind nicht wir. Wir sind dänisch und deshalb sind wir auch alles auf Dänisch. Man darf gerne teilnehmen bei allen unseren Veranstaltungen, selbstverständlich auch beim Löwe-Löbet. Man muss nur eben verstehen, dass wir Dänisch reden und sind. Und dass die Sprache bei der Begrüßung und bei der Verabschiedung Dänisch ist. Jeg ser så mange mennesker, der løbeparat og gåparat. Velkommen her til Slesvighus, som danner rammen på dette arrangement. Vi er kommet herhen, fordi vi vil noget i dag. Vi vil gerne bevæge os. Vi vil sætte mindretallet i bevægelse og vise, at der er bevægelse i mindretallet. Arrangementet er det første større arrangement i mindretallet efter 2 lange år. Vi har savnet at være sammen, og kan nu glæde os over, at der er mulighed for dette igen. Løveløbet er blevet til i et samarbejde mellem SDU og SSF. Et samarbejde, der har været nyt på den her måde, og som forhåbentlig kan være med til at fremme et samarbejde mellem disse foreninger til glæde for os alle sammen. Tak til alle jer, der er her i Slesvig. Ruten er velvalgt og viser vores smukke landsdel. Vi får i dag mulighed for at bevæge os i fællesskab, at gå eller løbe, og alt sammen her i vores smukke Slesvig. Vi får også mulighed for at få os en snak i caféen, som i dag bliver passet og drevet af AP Møller Skolens 12. årgang. Tak til jer, så I har overtaget servicering, så de unge servicerer, og vi andre kan motionere. SSF Satrup Habetoft er her med løbehjul og instruktør. Hvor er det dejligt, I er med til at give den her dag et særligt islet. Og når jeg er færdig, så overtager du mikrofonen for lige at fortælle lidt om det her. Slesvig Børne- og Ungdomshus er også her med ramme og det hele. Og de er med til at skabe stemning og humør, også undervejs. Ligeledes vil dem, der tager turen rundt om Hedeby Nord, kunne nyde synet af Slesvig Roklub, som skulle ligge under broen. Jeg håber, der er nogen, der har tid til at tage billeder, selvom det er den lange rute, for ellers får jeg ikke lov til at se det. SSF Godt Amt og SSF i Slesvig har i fællesskab med Roklubben sørget for, at der også kommer lidt spænding, for de har lavet en tombola. Jeg tager lige en kort pause. Alle de her ting kan kun finde sted, når de frivillige og de ansatte arbejder tæt sammen, og alle yder mere, end man egentlig var klar over, man skulle. Tak til alle jer frivillige, for uden jer
kan sådan noget ikke komme op og stå. Tak for jeres tid, jeres arbejdskraft, og ikke mindst tak, fordi I alle sammen er sådan nogle ildsjæle. Tak til alle ansatte, som gik ombord i den her opgave, som pludselig dukkede op. Det betød, at I skulle omlægge noget arbejde og give en ekstra indsats. Tak, fordi I virkelig lever jeres arbejde. De mere praktiske detaljer, dem tager Lars sig straks af. Jeg ønsker os alle sammen en god dag med masser af bevægelser, masser af oplevelser og masser af snak, og ikke mindst masser af fællesskab. Jeg vil nu tillade mig helt officielt at åbne Sydslesvigs første løbeløb. Og jeg synes, vi i fællesskab skal give vores første løbeløb et trefoldigt hurra. Løbeløbet, længe leve! Hurra! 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 Vi skal nu vise, at vi kan begge dele, både kultur og bevægelse. Der ligger nogle sangbøger rundt omkring. Så hvis I venligst vil finde en sangbog og slå op på nummer 85. 85. Det kan være, at jeg er nødt til at kigge sammen nogle stykker, fordi der ikke lige ligger sangbøger rundt nok ansynligt. Det er 1. maj, så vi kan godt tillade os og ønske, at den kommer. Kom mig, du søde milde, gør skoven og grøn. Og lad ved bæk og kilde, violen blomstrer skøn. Hvor ville jeg dog gerne, at jeg igen den så. Ak, kære mig, hvor gerne igen i marken gå. Om vinteren kan man have, vel mange tidsfordriv. Man kan i sneen trave, og ja, et lystigt liv. Har leget mange arter, især ved juletid. Vel også kende forter, og landet hider tid. Men når sig lærker svinger, mod sky med livligt slag, på engen om at springe, det er en anden sag. Men nu min kæphest rolig, i kriven hist må stå. Til udenfor hvor rolig, man kan forsøge leg gå. Du derfor smuk dig skønne, kom kære mig jo kom. At snart vi kan begynde på marken vores spring om. Men frem for at du mangler violer tage med, hånddatter gale sange og kukeren tage med. Ann-Karin, hvor er du henne? Så kommer vi fra Satrup Havetoft SSF, og vi kan lide at bevæge os, vi kan lide at bevæge mindretallet. Og det er så dejligt at se så mange mennesker i dag, som kan lide at bevæge sig og bevæge mindretallet. Og man kan jo bevæge sig på mange måder, og jeg ved jo selvfølgelig, at I har meldt jer til enten at gå eller løbe, men vi har taget løbehjul med, og ikke sådan nogle små løbehjul, men sådan nogle store løbehjul, med hjul så store som cykelhjul. Og at løbe på de her store løbehjul, som vi egentlig kalder sportsløbehjul, det er for alle aldre. Altså helt fra, ja, man skal kunne holde balancen, men det lærer man også ved at løbe på løbehjul. Og så, ja, jeg ved ikke, hvor langt, 90 år, men jeg tror ikke, der er så mange 90-årige her i dag. Men hvis man kan holde balancen, så kan man løbe på løbehjul. Og nu er vi jo kommet lidt sent i gang, for vi havde håbet, at I kom hen og prøve vores løbehjul, så der var nogen, der fik lyst til at løbe enten 3 eller 5 kilometer ruten på løbehjul. Men der er ingenting, der er forpasset, når vi kommer tilbage. Så vil vi stå om her i gården, og så kan alle få lov at komme og prøve. Og hvis der er nogen, der er modige, kan de også allerede nu komme med og se, om det måske er noget for jer at prøve sådan en lille rute. Anne-Grethe, hvad var det mere, jeg skulle sige? Rigtigt. Ja. Altså, man kommer jo hurtigere frem, når man løber på løbehjul, end når man går. Så hvis I er friske, når I kommer tilbage, kan I godt lige tage 3 kilometer ruten bagefter. Og vi skal nok løbe med jer. Ja. Godt løb.
Ja, godt, men altså, jeg tror, det meste er blevet sagt. Og jeg tror, de fleste er tilmeldt. Dem, der ikke er tilmeldt endnu, så er det i højre hjørne. Vi starter om nøjagtigt, kan jeg se, 3 minutter. Og jeg siger på pladserne færdige løb, hvis vi er klar. Så gør jeg så småt klar. Der vil være café hele dagen her. Der vil være gratis hotdogs til alle. Og I kan have det sjovt. Der er leg og sjov til børn. Og i jeres godtepose er der en lille lodseddel. Så der er også en lille gevinst bagefter endnu. Jeg ønsker jer rigtig god fornøjelse. Ja. Er ruterne sådan lidt markeret, eller? Nej, det er de ikke. Nej. Men I kan scanne dem foran. Yes. Ja, det er godt. Tak skal I have. Nå, I kan begynde at stille op, faktisk. Ja, Tanja har et eller andet sted. Stil dig over på den side. Og du ved, den vej er I skal starte med at gå over vejkrydset her foran, og så står Tanja og viser 10 km ruten, og hvilken retning 3 og 5 km ruten går. Ligesom til starthjælp. Er I klar? Det er godt. På pladserne. Færdige. Løb. Jeg tror, det er lidt for hurtigt for ham.